God aften. Lad os spise noget natmad. Det er så meget tidlig nat. Den er klokken 8 nat. Jeg sidder og ser Star Trek. Nej, så tænker på at gå en tur til Lidl og købe chips og en mulig slik. Er det, jeg ikke må? Jeg tænkte også på, måske at lave popcorn og sådan noget. Jeg har nu mere lyst, og så tænker jeg på, at jeg kunne tage til Lidl og købe noget brød og boller og bacon, kyllingsalat eller andet der. Alt muligt. Jeg kunne også bare lade være. Jeg kunne også bare gå ud i mit køkken og riste mig en bolle med ost. Jeg synes, vi skulle gøre det, og derfor gør vi det nu. Så kan vi lave en senere også. Der er masser af de boller der. Der er også rigtig ost stadigvæk. Nok lige. Jeg skal også gemme noget ost til noget ravioli deluxe med pølser. Så skal jeg gemme noget ost til det også. Jeg skal lige have en bolle med op af pølserne. Nej, jeg skal ikke nogen steder nu. Jeg har brugt rigtig penge på den der shop, så det må lige vente der. Vent til der kommer nogle YouTube-penge. Se hvad der sker. Skal have sat den ene computer der til i morgen, så jeg kan putte 700 GB video på. Lad os så tage en helt skiv ost på, så. Lad os lige tage en bold med op. Lad os bare lige lægge den her, fordi så er den frosset op om en time, så brummer der også pizza. Der er også pizza på pomfritter og sådan. Jeg kunne også lave pomfritter, også pizza her. Og pomfritter. Lad os nu starte med en bolle. Der står også nogle gulerødder, der skal spises. Så jeg prøver at lave sådan noget bouillonsuppe, og det er først på tirsdag. Jeg kan også bare lave det i morgen. Og der er en rødderen agurk her, som jeg glemte at spise. Så den er helt smatten af rødden. Den må vi lige vende en knude på posen her, så må det ikke begynde at stå luft. Hvis man nu er bolden ristet færdig, nu skal vi spise. Ah, hun er varm. Det kan vi ikke lige få hurtigt, det kan man ikke gøre. Jeg skal lige have en pose i der. Nej, i morgen er vi halvdelen igennem måned, så der er altså lang tid til 1. november. Der er altså lang tid. Så det var der en god start nu, halvdelen igennem. Vildt meget kalorier i sådan en pose chips. Altså bedre at spise to boller med pålæg. Det er altså meget mindre end 800 kalorier. Så
er der også rigtig mad jo så, det bør. Så jeg vil spise det her. Jeg gider godt blot noget lige nu.